Det har vi også i Aarhus, og det er i maj. Skal jeg lige tjekke på Facebook og på netten. Men det er ikke det, det handler om nu. Men der har jeg en islandsk sangskriverven, og han er lige blevet far her i slutningen af sidste år. Og så var alle de andre sangskrivere rundt omkring i landet, de fik så ideen at lave en CD, en opsamling med vuggeviser. Så han har noget til at spille, hvis han ikke synger selv for sin datter. Og det er så mit lille bidrag, men jeg må indrømme, at jeg egentlig tænkte mere på min egen datter, da jeg skrev den. Men det er jo godt, så er det ligesom for to lille piger. Og den er også lidt inspireret af, der er nogen, der kender den der sang, som er til at finde vuggevise, som jeg synes var lidt skræmmende, hvor det hedder morgen fry, vand godt vil, hvis du videre ikke vægt. Ja, okay, ja. Så den er sådan lidt mere sådan positiv, optimistisk, og den hedder vend du videre op fast. Det var det.